Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbase i min kanal. Velkommen til. Jeg har et klip her, som jeg har lavet, og jeg har kun lavet det en årsag af det, fordi at der var nogen nede i kommentarboksen på et tidspunkt under den her livestream, som vi skal til at se. Og det er faktisk dem alle sammen, det er faktisk alle livestream, jeg har taget. Men under en af de her livestream, der var der en, der sagde, vi var meget opmærksomme på Svantes Og ja, det var vi. Det var jeg i hvert fald, især jeg var. Fordi jeg har siddet og klippet ud, og jeg har siddet og klippet bots ud, og jeg har siddet og klippet mange forskellige ting og sager ud over på min engelske kanal. Og der lægger du mærke til nogle gentagelser, så som fejl og sådan noget som tænkepause, sådan noget som but and so. Og så har jeg en anden en også, der hedder actually. There was actually this part here, where I actually thought to myself, I would actually be very, very good at this exact thing. For eksempel, der var bare tre. Ja. Altså det var lige overkanten. Så det der sker nede i kommentarboksen, eller det der sker nede i chatfeltet, det er faktisk, at lige så finder de ud af, at jeg er efter Svante angående det her så de sætter en tæller på. Så hver gang, at der er en, der i chatten skriver det her, fordi han hører et fra Svante, så popper Nightbot, hvilket er fantastisk apparat, så smider den en tælling på, hvor mange gange Svante har sagt Lige pludselig sidder de og debatterer dernede, gudjøme, om de ikke vælger at debattere det. Jo, det gør de. De vælger at springe på, hvad skal jeg så hænges op på? Der har de jo så, hvor mange gange jeg slår mig selv over hånden, fordi jeg laver noget, jeg ikke må. Eller siger noget, jeg ikke må. Eller hvor mange gange, jeg siger like ind på facen, den her. Eller hvor mange gange jeg griner. Og de ender så med at gå afsted med det her med, hvor mange gange jeg griner. Fordi jeg kommer med det her latter eller like, eller latterlig like. Og så er jeg jo flad og grin igen. Så jeg siger til dem, jeg synes, I skal gå efter den her griner. Jeg finder så ud af, at inden Svante han begynder at sidde og fortælle mig, at det her det fylder faktisk pænt meget ned i chatten, så må vi nok hellere bare stoppe det igen. Og så tænker jeg til mig selv, kan I vide, hvor mange gange jeg egentlig grinede under den her? Og så har jeg så samtidig taget Svante, hvor han har smilt, eller et eller andet i den stil, hvor han har haft en eller anden form for latter, eller sådan noget. Og det er så blevet til det her klip her, som åbenbart er relativt, jeg vil sige, det er langt. Når man tænker på, men det har eddermame også taget mig lang tid om at lave. Fordi for hver gang, der har været et grin, så har jeg selv siddet og trykket en tælling antal ned. Så hvis der forekommer fejl i det her, så ved du hvorfor. Det er fordi, jeg har lavet det, og jeg har lavet det, hvor jeg har siddet, og så er kommet fra og kommet til, og sådan noget. Så kan det godt være, at jeg har tastet forkert i tallene eller sådan noget. Men det er simpelthen det, du skal til at se nu. Det var mange gange, jeg griner hen over de her 5 streams, mig og Svante, vi har lavet sammen. Og Svantes tælling er der også. Så jeg vil bare sige, værsgo, rul skidtet, og god fornøjelse. Of course. Back on track. Velkommen til. Det du lige her, hold. Fantastisk. Og hvis jeg Diamonds, vi ikke skulle tage. Vi skulle passe på med. Ja, det er en rigel for mig. Det tror jeg også er mere ideelt for mig. Lad os bare starte på bunden. Lad os bare starte på bunden. Ja, lad os gøre det. Så sidder vi bare stille på chatten, hvor vi bare kan sige, godt, vi har det rigtig godt. Eller jeg har det godt. Er det her, vi har dødsmetal? Hvor jeg hjalp ham lidt til sidst. I gang, jeg skulle poste noget på. Det forstod jeg ikke. Nej, det gjorde jeg egentlig heller ikke. Du skulle holde for dig selv. Vi vil lave... Du skal bare, der var, ja, de var et forsøg på en meget elegant, og så skal han nok sørge for, at der kommer et, og der er hul igennem. Der er hul igennem. Nå, er det også på din, børn var netop det, jeg ville hive fat i. Vi har jo dem med. Nej. Han er lige flyttet med hendes rafter at gøre det. Men vi skal lige se, gæster er helt bestemt en mulighed. Den vej, eller var det ikke? Ikke ret med. Der er mange penge lige pludselig. Alan Jaffen, eller? Ja, der er i hvert fald deroppe af. Nej, han skal bare ikke få ideen om, at jeg har for meget i løn, jo. Eller den her snop her ud. Men det, der jo sker, det er jo, når en stjerne... Ja, okay. Og så kan jeg godt lide, Sebastian, du lige fik 5 sekunder for caps lock. Nightbot er bare helt content, det er bare bang, ingenting. Og den joke, der er rigtig gerne måtte.
Det er vi bare har. Det... Skal jeg kigge her? Han... Ja. Dyr, ja, der du kan lige søstjerne. Og der er egentlig mange ting. Tanksalat. Tanksalat. Det er det nye. Sådan så pæge, et eller andet. men jo, jeg tænker... Ja, jeg mener nemlig også, at... mit problem er, at jeg har... mens jeg tog min opvask... Det er det eneste, jeg kan ind i mit hoved. Nå, altså medværter som værter, jeg vil meget gerne lave noget andet end at være vært. Jeg var vært på et pre-show, som så kan tage for. Ligesom, ved du hvorfor, Astrid? Det jeg gik ud på. Men jo, det er mig, det er... Det kan man ikke... Det ved jeg ikke. Men det sjove er jo, at du har set... Jeg har arbejdet. Person. Så Philip, så tryk på den der lille røde knap. Hvad er det slet ikke? Du får billet til Supernova. God. Man kan også blive Tally Street. Men nej. Helt meget nat. Ja. Men nej, klokken 15. Lidt anderledes, som I måske kan fornemme. At så var det Brian Brøndal. Buja! Han, nu skal vi se. Er I klar på? Skal vi se, om det er Brian, han kan finde ud af at fjerne? Også det. Han er bare... Nej. Der står vi sidder. Vi kan holde øje med. Altså... Så jeg snakker jo med hele. Med hele kandaver, du har det ikke hørt. Ja. Men jeg synes, vi skal tage Mads. I dag kunne du huske det. I dag kunne du huske det. Jeg delte jo også siden og klippet det mange gange, når det gør sig. Suffler. Det kunne jeg ikke engang falde. Der faldt jeg over det. Men suffle. Buja. Og så kan jeg sige, skal chaufføren i YouTube-gastronomi? Nej. Jeg vil sige, det er sådan... Jeg skrevet det ikke. Det er to meget forskellige... Ej, jeg sidder og klipper og redigerer. Ja. Skynd dig, Mildred. Ja, skynd dig, Mildred. Der er, altså, listen er tilbud og gode ting og sådan noget, at jeg betaler mere i domænenavne end i hosting. Nej, det er jo altså. Og også, hvis det er, du sidder... Okay, det her, det sidder bliver en stor reklame for, hvor godt Gud bliver. Kun 75 kroner om året! Ja, okay. Okay, jamen, er du okay? Du skal ikke... Nej. Med save og ting og sager. Hold da. Så der havde vi simpelthen fat i en save, fordi der var simpelthen noget... Der var noget i så... Tænk bare. Okay, for det her ikke stikker fuldkommen med... Så vi tager... Ja, vi laver sådan lidt ASMR her. Mike, gå væk. Det er bare lige blevet sur over, at jeg spottede. Nej, det er egentlig vores omkostninger til at have en bankkonto. Hold da, er det så dyrt? What the... ja, er der noget nummerværk? Jeg tænker egentlig godt. I fuld sving. Og jeg tænker også... Hey, du fik sang uden at skulle lave et digt. Nej, ja, men der, jeg kan bryde ud i sang, hvornår det skulle være, og jeg kan også... Cozy. Nej, så jeg overfor den lille Matze. Ja, det går så rigtig meget givet, vel? Men simpelthen ikke. Jeg kan ikke. Som er vinderen af det, så skal hun gå ud og så sige, hvad så tøser skal vi... Ja. Og noget... jeg synes jo, der er... Det er den... Ja. Ja, men jeg vil sige, som Ingeberg er inde på, årets... Jeg bliver smidt ud af vores... Nej, jeg bliver ikke smidt ud. Den tæller bare op. En, der okay. Hvad du springer, kakao? Crazy, ja. Ej, jeg tror, jeg er sponsor. Med sådan en mælkegas bagpå. Jeg var pænt træt af det. Det er det dig, der skal lægge den op. Så kommer, altså, hvis I laver på rigtig... Hvis I laver en ru. Det vil altså sige, I tager lige mængden. Ja. Jeg har
simpelthen så travlt. Nej, for jeg skulle det er ligesom om fuldstændig gå, hvis man er venner med ham på Facebook. Tak til Giden for alt vores babyspam. Ja. Det er godt at have flot mave. Jeg kan godt lide Chris, inden han kommer her med. Børn lugter og larmer. Jeg kan godt lide, det er ikke en hund, det er en den. Jamen det, det var så godt første gang, jeg havde slæbt med ud til sådan et... Jeg kan nemlig huske nummeret, og... Det vil sige, du er på toilettet. I'm the king of my castle. Men nummeret er 6261. Det er sjovt, at du kan se, at Gid, den streamer den ud. Det kunne man selvfølgelig. Ja, nej, det er hende. Ej, jeg kan godt lide. Nu er jeg ikke... Nej, nu er det gul. Der var sådan en streg. Spørgsmål den her fra tankesum. Jeg skal lige være klar til den her. Kvind og se. Der kommer, hvordan er det? Hvordan, Lexi 25, inde hos Gudbjerg Hosting. Du skal lige på. Ja, yeah, I know. Det kan være totalt. Per scream ad gang. Jeg synes, vi skal også lige have sagt halløj til. Du må også gerne sige hej til på. Det er lige starten. Nej. Du må egentlig gerne være lidt højt, for den må gerne komme sådan lidt. Den kommer over højtalerne. Jeg har ikke lige på sat setupet. Det var faktisk... Jeg er interesseret mig overhovedet ikke. Nej, godt. Det vi nemlig lige at forklare er, at vi den anden lev, men jeg vil sige, altså jeg stod, før du kom, klar, nej, du, jeg kan godt se, hvad jeg har arbejdet med her. Hvis man kunne åbne her, ikke også? Okay, Thomas, vi skal helt sikkert have lavet, godt mærke, jeg skal til at lave nogle madlavningsvideoer på YouTube. Det er ikke stavet, som det lyder, det var nemlig min store problem den første gang. Ja. Nej, det er staves S-A-I. København tennis eller Copenhagen Historic Grand Prix. Er det så Copenhagen Historic Meetup? Kan du mærke det? Ja, det er stukket af, altså det er stukket helt af. Jeg ved ikke hvorfor, det er bare, det er fordi det er sådan jeg ret ofte sidder og ser YouTube-videoer. Så næste gang man ringer til Svante. Nå, så det kan vi tage bagefter, hvordan man laver flæske svante. Det har vi også lavet, det er faktisk ret. Nej, Thomas han har stillet. Jamen sidste gang snakkede vi om... Nej, jeg kan gå derover og skrue ned for. For i dag. Og Mads Kæmpe, han har fået boller i kar. Det gør jeg faktisk også, og jeg har endda spist, så er det godt, jeg har en... Ja, det er det, jeg har. Og derfor vil jeg sige til alle jer, der sidder simpelthen nu her... Væk! Nej! Det var kun at sige smilet og sådan noget. Det sad helt lidt bag ørerne. Det sad og sang op. Ej, må det være svært. Jeg havde holdt på et grin så længe, at der var bare en masse luft lige ind i mikrofonen. Det undskylder jeg for. Men det fantastiske er, at du går hen og siger... Det her er en vindhætte, det her er ikke en vindhætte, så puster du lige ind i den. Og hvad gør den? Den har nemlig lige præcis funktionen af en vindhætte. Det lyder bare ikke sådan, det gør ikke det. Jo, det gør det jo lige præcis. Det lyder bare det slet ikke sådan, der hvor det er så klart. Jeg tager lige ind. Det har bare været utrolig godt værd. Jeg kan godt lide, at du får det sagt, og så snakker du videre med noget andet, fordi du tror, at så gør det rundt. Stikker. Ja, men de elsker jeg godt med det, det ved jeg. Men jo, som plan... Fedt. Jeg synes, du er meget voldsom i dag. Tarzan. Disney's med. Og derfor så bliver det til et hold. Når bolden først ruller... Vi skal lave en musikvideo. Thomas, han kommer her med, det kunne faktisk være... Nej, det er fordi, det er sådan billigt. Jeg bringer på en del besøger. Ja. Du var så lille nutte. Men jo, for nogle gæster. Så er det mange år siden. Det er nemlig rigtigt. Jeg har fået... Fyngt op på skærmen. Så må du lige få tilfærdig i. Og så kan I... Pull in. Fordi den her skjorte... Billig godt. Det er det, der vi snakkede om tidligere med, jeg skulle ikke vide, men du bliver sådan lidt bare... Hvor er du på vej? Har flad... Har tæt... Jeg kan jo huske mig.
Jeg kan huske første gang, jeg var... Du har smittet mig. Jeg prøver virkelig at holde den her for mig selv. Hvis jeg stikker hovedet derud, så er det ikke... Hold så ikke mere vand i flasken. Taber folk. Kommer lige ind og... Udstiller bare nogle gange, hvor dumt det nogle gange bliver. Ja, det gør jeg. Ja, jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Det er faktisk... Det har de. Ja, men not det. Skal vi så give os udfordring? Ja. Jeg begyndte at kan læse ham. Sorry. Skeptiker Thomas, kan du huske, at... Det er perfekt, man. Det her, men der skulle jeg lave et lille klip. Hurra for det. Så vil jeg først imponeret. Godt lave sådan en voiceover af noget video, vi allerede har, og vi bare rammer nogle af dem. Nej, det var du ikke. Men jeg vil sige, meget frugt, altså frugtsalat. Lad os bare gå med en god frugtsalat. Du har ikke gjort noget ved det, du. Du fjolle. Jeg kan også godt lide, tomaten. Tomaten. Du har lavet en sauce hollandaise. Så må du sætte en til. Åh, det er lige bøft. Vi skal donere. Vi skal sørge for, at der er gang i... Så ved jeg ikke. Ja, fordi så vil den komme. Nej, så må jeg. Nej. Altså, vi er på de her... Ja. Gajan! Vi skal... 6 minutter forsinket. Og tæller rigtig med. Og så det der... Så det ikke opstår igen, hver. Åh, det er jo... Tak for reklame. For det vil jeg snakke ved, jo ikke? Skal vi lige hurtigt sige... Vi kan tage til Barcelona, hvis der er. Ja. Og jeg kan se lige nu, at der står der over... Okay. Ja. Okay. Vi er vist med nogle af de andre elever. Ja. Det er fedt. Ja, men altså... Team? Ja. Nej. Igen. Nej. Lidt ligesom, night, but... men folk med en større fest. Jo, det er magtet, jeg ikke. Det gør det. Ja, old school, hip. Så, vi havde lige snakket om, det gik så godt. En eller anden måde har hun haft lange fingrene anderledes. Så da hun har vendt den her plade om og ned på... Vi må lige have noget hurtigt andet at referere til, fordi man har kørt mange tanker omkring, hvad jeg kunne udstille. Sigte fingre og sådan noget. Ja, det og så har man da også været sådan lidt underlig. Jeg kan stadigvæk se det. Nej, men jeg ved heller ikke, hvordan det er sket. Anton, han skriver Ingeberg. Det er Ingeberg, og han smækker. Nej, altså. Du kørte lige. Du. Det. Du kan købe en sjov i Sjælland, faktisk. Ja. Og så må jeg jo købe et andet hus ved siden af. Jeg tænker, hopper du ikke over på Discord og ser, om han er der? Jo, så kan du få svar på tiltale. Nej, jeg trykker på knappen. Hvor spørgsmål så bare, om han... Sådan der, bare sidder og græder. Men jeg skal høre. Var de rigtig gode donuts? Det var rigtig gode. Det var virkelig gode donuts. De var faktisk så gode, vi ikke kunne spise op. Det var faktisk lidt skært. Sandsynligheden for, at det var overlevet på snor. Det er simpelthen rigtig. Vi prøver igen. Nej, du synger stadig falsk. Vi prøver stadig falsk. Sebastian, kan vi ikke få dig ind og synge, så de andre ved, hvordan de skal synge? For de synger stadig. Nå! Det er godt ret, det er godt ret. Vi kan have lov til bare. Den er inde på stregen. Men nu synes jeg jo, det er meget kommet til at handle om at ud af holdet selv, når det bare lige scoret. Altså, hvad mener du? Ja, hvad mener du? Du har også alligevel, men du er så meget lækker, det. Jamen, nogen vil jo. Det er billigt. Nej, jeg har lige kunnet. Altså, jeg havde lyst til panden. Det er super. Yeah. Det er fedt. Jeg er stresset. Mig eller mere stress. Det var det der. Og slet ikke om dagen. Films for uden. Tennis. På der.
Så holder du ud af væk. Og du var lige med på mig, der du var. Men altså, Stesen... Det er så ikke så godt. Hvad kan jeg blive? Fandt et område. Det er jeg sikker på, at du ikke er. Du kan godt glemme det. Vi køber sidespor lige. Nej. Vi har ingen. Vi har ingen sponsorer her. Men det sagde om John Lonny. Ja, men tilbage til det, hvad vi snakker om før med... Skal du bruge den myrknap? Nej, for måske det. Jo, men jeg skal lige... Hvad er det nu? Jamen, det er for... Håndbold, fodbold og... Vi er nærmest derude i... Det kan ikke... Hvor mit hashtag? Hvis du lige skal... Drej hår! Udenbys! Ikke lyt med, vi ved godt, du sidder dernede! Jeg skal også til at sige... Du kunne et eller andet... Jeg føler... Det kan være, det er gået god tid. Jamen, det er fordi, jeg har ikke... Jamen, du gør, hvad du vil. Jeg vil bare sige... Nogle mysterier i den virkelig verden. Der er noget... Tror du med? Ja. Der mangler et nul. Jeg sad godt og kiggede med, og blev ikke kommenteret det. Du kunne godt se, at du skal nå. Nå, men så. Men jeg kan godt se, hvis det er helt. Du plejer at sætte noget mere. Har du glemt et nul, eller er det en joke, du kører, eller et eller andet? Men er det så overrasker dig selv, du kan? Det. Jeg tror faktisk, du skal på iTunes. Ja, det. Skål. Tænk på kort tid. Jeg må sige, jeg har nemlig ikke Yoda. Altså, to Yoda. I stedet for en Toyota, så en... Det. Ja, du giver mig helt op. Så, brug lige lille ven. Hvad sker med Spock? Talende muffin! Det er jo faktisk bedre end de der to koer. Den, okay. Hvad sagde den? Body. Fjold. Bare simpelthen, hvis du trykker på bestyrelse, kan vi få et skud eventuelt. Hvilke årsal befinder du dig i? Det var lige... Ah, det giver meget mening. Nå. Vi skal lige have, Thomas. Hvilket årstal befinder dig og OB sig i? For det løbler ikke! Men det er blevet strategisk, at han pludselig står derovre. Nå, kan se ham. Det er det, skulle jeg sige. Skal vi lige have undskyld? I samtidig. Så jo, vi bliver nok nødt til at sige... Tak, Thomas. Nu tror jeg fremover, jeg skal til at sende en krone hver dag bare på. For de her år, tror simpelthen, vi vil runde det. Åh, lad os. Trap ind her. Bare, altså, klap for øjet. Ja. Horsen. Hvor er det egentlig? Hobro. Norden. Der, det er Brian, der hænger ting op på dig, Mads. Du er ikke det. På Mads, så kunne du være hans kutip. Det er ham, jeg har med. Det er op ad bakke. Nej, mig på. Så har vi jo haft... Det er godt, det der. Okay. Det gør en formand, som forsøger at være lidt for smart, og ikke lige at kigge op på medlemslisten, men bare lige tænkt... Ja. Jeg synes ikke, at... Jeg har ikke gjort det.
lige at trække tilbage. Det var så godt. Bag muren. Ind bag muren, ja. Det var efter murens fald, eller før murens fald, eller hvad jeg skal komme med mærkelige referencer. Hold da op. Det tror jeg også, vi skal. Kan du finde det? Det er nu et forsynsvinkel. Jeg håber, jeg rammer. Det der grønne noget ned fra Japan, vel? Wasabi? Ja, lige præcis. Ja, nej, det er pistache. Jamen, yes. Jeg får mere reklame. Så vi op, hvad han skriver. Okay, men hvis vi er... Nå. Det kom jeg da lige til at tænke på. Ja, vi var ikke... De før de bøf. Jeg tror bare, jeg vil også have, jeg kalder mig Brian. Jeg bliver nødt til at klippe det ud. Så har han bare nuk on, snuk on, snuk on. Ja. Og pissen på. Nej, fremtidsbrillerne på. Der. Coach skin, der. Brian han brændte på. Så var et fly, Brian brændte på. Jamen det er sgu. Det er sjældent, du står med en driver i mod. I forbindelsen. Og så vidt. Så vidt. Nå. Det hedder analfistler. Der var det bare lige, altså... Stjerne, der blev bombarderet. Er det det, man kalder en supernova? Nej. Hjernedør. Jamen, jeg tror, det er helt stop. Det vælter bare. Ingen, der vælter. Nå, det er samme område. Jeg kan informere om, at Brøndal er gået i hjemmefinitavn, der er selvsvigt. Jeg beklager meget. Jeg beklager også for en gang på min egen vej. Referencen er, at jeg er som, hvor det er. Det var noget bedre end... Det næste, det var kun... Jeg tænker, jeg skal, fordi det er... Det er faktisk billigt. Ja. Det er bare fordi, jeg var inde og kigge på min konto, så det er bare fordi... Eller er det bare fordi, du er... Og så... Pose hen. Gør vi ikke. 2 sekunder. Ja, og der er 2 dadler i. Det ved jeg ikke. Jamen, det er det, der hedder Horsens Aner. Prøv at sige nam nam mig med til dig. Jamen, det er jo ikke det, der skal tage over. Det er jo noget helt nyt. Det er noget helt andet. Ej, det er vi faktisk ikke. Nej, COPPA. Men i den her oversættelse, der er kæmpestor forskel på, om noget er lidt... Ja. I dag er der samlet... Men så er det store spændende spørgsmål, det er... Ho, hop, 10, ja. Nyttede det måde, ja, altså en... Det skal op igen. Det er flit, jeg bruger... For... Jamen, så... Vi er jo fra... Sound of Silence, også, der er den helt perfekte. Jeg har ikke mere at sige andet end... Vi er ked af, at det er, vi skal... Vi er ked af, at vi skal stoppe, men det har været super fedt at være med. Det har været mega fedt det at være. Det har været meget sjovt. Der har været mange skøre, sjove ting fra Nightbots og streams, der blev startet, uden der var nogen, der startede. Og startede. og Nightbot, jeg kommer til at savne. But it's okay. Vi trækker lige tid. Vi trækker tid. Vi vil ikke have mere. Men jeg skal også lige have fundet ud af, hvordan det er. Kan I have det rigtig godt? Jo. Til vi ses igen. Jeg kan. Kan I passe på jer selv, når jeg nu siger moin? Kan I have det rigtig godt? Vi ses.
på vores egne kanaler, eller også så ses vi tilfældigvis på den her, når I popper ind og ser netop lige præcis der, hvor vi har meetup, eller der, hvor vi har Galaxy, der, hvor vi har Supernova, der, hvor vi har meetups og on-ups og bare forsamlinger. Grillfester og hygge. Jamen, det var nemlig lidt det, vi hvad der ellers, ja. Popper ind på vores kreative popper ind, liste. Popper ud, popper op. Pop. Hvordan plejer vi at runde af? Det bliver helt tvivl. Ja, vi har faktisk aldrig rigtig haft noget. Vi har fundet en rigtig find en sang, en anelse, og så alligevel ikke noget alligevel. Så er det sådan lidt hej, og... Hej, take care, cheers, ciao. Ja, det vil være min gamle engelske. Nu har jeg fået en ny en. Hvordan lyder den på dansk? Har jeg ikke det? Nej, det er ikke engang. Skal vi så tage klichéen? Jo, på dansk, der hedder den, hold den flyvende. Og her på kanalen plejer det som regel bare hedde at husk, når du ser et stjerneskud, så lad dit ønske strømme ud. Tusind tak fordi du så med i det her afsnit. Kunne du godt lide og vil du gerne se mere, så husk at like og subscribe til Galaxy. Tjek beskrivelsen for at finde alle vores medlemmer samt vores sociale medier. Og ellers, så ses vi bare næste gang. Ja, det var jo pænt mange, må man nok have lov at sige, jeg har lavet af grin og latter der. Jeg håber, du nød det. Jeg håber, du synes, det var sjovt. Jeg har i hvert fald haft det ikke sjovt med at lave det. Jo, det har jeg faktisk, fordi jeg synes faktisk, jeg har grin pænt mig der. Og det gælder også om at sprede latter, det gælder om at grine, og det gælder om at have det sjovt. Så derfor har jeg lavet det her klip. Jeg håber lidt, det kunne brede glæde ud hos dig. For som regel, når man siger, når der er en, der griner, så har det en tendens til at smitte af. Jeg håber, du nød det. Tak fordi du kiggede forbi Den Danske Brumbasse, min kanal. Kan du holde den flyvende?